Hej. Jeg vil lige forklare dig, hvordan du går ind og bestiller motionskortet til Ilskov Kultur Idrætsliv. Du starter med at gå ind på Ilskov Kultur Idrætsliv, og så finder du menubaren heroppe, og der er noget, der hedder bestil motionskort. Der går du ind, og så går du ned. Hvis du aldrig har været medlem, så trykker du her. Så går du ind i Conventus, som det hedder, det system, som vi bruger i idrætslivet. Og der opretter du dig selv som mand eller kvinde, og så navn og adresse og det hele. Og der accepterer du så lige handelsbetingelserne og tilmelder dig. Så vil du få en sms og en e-mail med dit password. Så når at du så har fået dit password, så er du jo allerede medlem. Og der går du simpelthen ind, og så skriver din e-mail eller mobil og din adgangskode. Så ryger du tilbage på kulturidrætsliv. Der kan du så vælge, om du vil have et fitnessabonnement på 3 måneder eller 6 måneder. Det er lige meget, hvad du vælger, fordi at, det kører front, sådan at du hver måned betaler de 149 kroner, og du skal fysisk gå ind og afmelde dig kortet den dag, du ikke ønsker at være medlem længere. Vi har noget, der hedder fitnessabonnement, og det er fra 16 år og så op til seniorer. Og seniorer kan man også vælge. Det er samme pris. Det betyder ikke så meget. Du vælger den ene af de her, og så siger du vælge. Og så skulle der gerne komme igen frem til Conventus. Og der skriver man igen sin... Der skriver man... Når du har skrevet din adgangskode, så kan du vælge mellem de forskellige profiler. Og der ikke er noget for en lige at trykke på den. Og der kan du se, at jeg allerede er på abonnementsgruppen. Så den person, jeg trykker på, er allerede oprettet. Nu prøver jeg lige at gå ind og så oprette på en af mine andre profiler. Jeg prøver lige at gå ind og så oprette på en af mine andre profiler. Og der kan man se. Ja. Næste. Og så går jeg ind og siger, jamen for resten af april måned, der koster det så 130 kroner, og så er det fitness en måned igen. Og det siger jeg okay til hernede. Jeg accepterer hans betingelser og skriver næste. Og så kommer der simpelthen med betalingskort og opretter abonnement. Så når det er gjort, så er du faktisk igennem det. Når du har oprettet, eller når du har betalt dit abonnement, så vil der gå 12-24 timer, inden at dit abonnement ligesom slår helt igennem. Det betyder også, at du ikke kan gå ind og booke nogle hold, før der er gået de her 12-24 timer.